Egebjerg er et sted, hvor alle kender hinanden. Her var en særlig ånd af positiv stemning og glæde og folk, der vil. Jeg synes, det er en rigtig god skole, fordi vi har nogle gode lærere. Jeg har mange gode kammerater. Sådan en skole, hvor musik fylder rigtig meget. Vi har morgensang hver dag. Der er rigtig mange af børnene, der også går på musikskole. Fællesskabet bliver bare så stærkt og synligt, når vi inddrager musik. Vi har jo udelukkende projektbaseret læring. Eleverne har været med til at brainstorme på, hvad kunne være interessant at arbejde med. Altså, hvorfor var Romerriget på den måde, det var? Hvor lang er 1 kilometer? Man skal helst undersøge lidt hjemmefra, men så også ud og opleve og skaffe en viden, man måske ikke lige kan læse sig til. Egebjerg Børnehave er en lille børnehave. Vi arbejder ud fra at møde børnene der, hvor de er. Have nærvær og prøve at være nogle nærværende voksne. Børnene er utrolig gode til at bruge sanserne, og det er der rig mulighed for her, når vi er udendørs. Vi laver også meget med indskolingen. 0. og 1. og nogle gange 2. klasse er nede ved børnehave. Det bliver en helt naturlig overgang. Man kan være her på Egebjerg, hvor man er 2 til op i starten af teenageårene. Det giver nogle sådan funderede børn. Der er også ligesom plads til, at man som forældre kan deltage i rigtig mange ting som morgensamling, være med til de her forældrekaffe eftermiddage. Så er jeg ret sikker på, at vi har simpelthen det allerbedste sted her med glade både børn og voksne.